der blevet tid til sportsmagasinet. Velkommen til. Det skal handle om basketball. Danmarks Basketballforbund har fået en ny kommerciel chef. Det er en velkendt ind her fra Svendborg. Det er Michael Jørgensen. Velkommen til, Michael. Tak skal du have. Da du for nylig fik den mulighed at blive kommerciel chef for Danmarks Basketballforbund, eller hvad sagde du så? Jeg sagde, det skal jeg tænke over. Men jeg tænkte ikke ret længe. Det var en enestående chance for at kombinere alt, hvad jeg går og drømmer om i min hverdag, nemlig sport og kommercielle aktiviteter. Og jeg havde en lille udfordring med, at jeg var blevet lidt træt af at pendle ret langt til mit daværende job. Så det tog mig cirka 48 timer fra, at jobbet var en mulighed til, at jeg havde lavet en aftale. Mm-hmm. Ja, og det har vel også noget med at gøre. Interessefeltet, det er vel salg, og det er sportsgrenen basketball. Helt sikkert. Altså det at øge økonomien i en virksomhed, som jeg gerne vil have DBF til at fremstå som, det har altid været noget, der har haft min interesse. Vækst har min interesse, og min aller største passion og hobby har altid været basketball. Og vi skal selvfølgelig i den her udsendelse snakke meget om dit nye job. Men jeg vil godt skrue tiden tilbage. Der er jo mange, der kender dig fra det sydfynske område. Da du var dreng, var du der interesseret i basketball lige med det samme, eller det var det slet ikke? Ej, jeg tror, jeg ligesom rigtig mange prøvede forskellige sportsgrene af. Jeg var rigtig god til at træde pedaler og cyklede rigtig meget. Jeg var ikke ret god til at sparke til en fodbold, så det fangede mig aldrig rigtigt. I skolegården blev der spillet basketball i frikvartererne. Der var nogle af de store drenge, hvor jeg kunne være lidt med. Det synes jeg var rigtig interessant. Så basketball fangede min interesse, da jeg var en 12-13, måske 14 år. Ja, for det lå vel ikke dengang til højrebenet, at man skulle spille basketball. Der var vel ikke så mange, der dyrkede basketball i Svendborg-området. Altså SBBC, moderklubben, har jo altid egentlig været en relativ traditionsbunden og stærk klub, men det er klart, det var ikke dengang en størrelse, som den er i dag. Og der var jo heller ikke den opmærksomhed omkring klubben i mediebilledet, som der er i dag. Så nej, man skulle selv grave lidt i det, eller have interessen for sporten, før man kom ud i en klub. Vi skal snakke meget om basketball, men vi skal også sådan se det lidt fra erhvervssiden. Det var jo Radio Diablo, der kom til at betyde meget for dig i sin tid. Ja, det må vi sige. Der var ikke kamera på dengang, men da Radio Diablo var en rigtig god idé i nogle lokale iværksætters tanker, der blev jeg spurgt tidligt i forløbet, om jeg ville være med til at lave noget radio. Jeg havde ganske, ganske lidt berørt en anden lokal radio tidligere. Jeg var jo ikke knap fyldt 20 dengang. Så lavede jeg jo en hel del diskoteks-DJ-arbejde. Jeg har jo pendlet landet tyndt som discjockey på lokale diskoteker rundt omkring. Min interesse for musik var også stor, så det at bakke op om en lokal radio, som dengang bare studievært til at starte med, det var både noget, jeg havde lyst til og en drøm, og fik jo ret hurtigt et fuldtidsjob her. Og du blev også diskoteksejer i byen, du er også ja. Daglig leder for noget fitnesscenter. Ja, når du siger på den måde, så lyder det jo næsten som om, man har sprunget. Jeg har faktisk været de fleste steder i en del årrække. Det, der driver mig, det er, hvis der skal ske noget nyt, hvis der skal være vækst, hvis der skal være udvikling. Og så kan jeg rigtig godt lide at lede og forme unge mennesker. Og det er sådan en ting, der har været et fællestræk rigtig mange af de steder, hvor jeg har været, i hvert fald i min lederkarriere. Det er, at der har været et team, som skulle synes, det var fantastisk at arbejde sammen og have nogle fælles mål at løbe efter. Og så har det været i virksomheder, hvor der har været brug for massiv udvikling. Jeg har været rigtig tit. Og der har jeg taget til den og sagt, kom. Og nogle gange har jeg været heldig, og nogen er gået med. Jeg ved, du også har haft succes som kundechef og direktør inden for telemarkedbranchen. Ja. Og det er vel også et sted, hvor du også har været i tæt kontakt med udvikling og unge mennesker. Ja, det er i hvert fald nogle ting, der går igen, også der. Man kan sige, at de jobs, jeg har haft i callcenterbranchen, de var egentlig også drevet af noget andet. De var drevet af en lyst til at gøre en meget, meget udskilt branche til et positivt sted at være. Man kan sige, at da jeg fik min debut i et callcenter som kundechef, der var vores største kunde, det var en relativt stor dansk dagblad, der havde nogle udfordringer under Mohammed-krisen.
Og vi havde rimelig succes med at sælge det, så jeg tænkte, der må der være nogle andre produkter, der ligger mere til højre benet. Og så gik jeg ind i udviklingen af branchen. Og på den måde røg jeg faktisk over i energisektoren, hvor jeg jo de allerseneste år, inden Danmarks Basketballforbund kom på tale, havde mit virke som administrerende direktør i et energiselskab. Ja, og du har slået din folder i Spanien de senere år? Ja, de seneste 6 år, 5,5 år, har jeg boet med familien i Spanien, hvoraf de lige lidt over 2 år blev brugt som administrerende direktør i et spansk energiselskab. Ja, og så har du vendt tilbage til Fyn, nærmepartegnet Kværndrup. Ja. Hvorfor? Jeg tror, ligesom så mange andre, så vendte covid-19 en lille smule op og ned på livet for rigtig mange. I Spanien, til at starte med, så man jo billeder herhjemme af, at det så anderledes ud, end det var. Vi oplevede det ikke på samme måde, men de spanske myndigheder oplevede det på samme måde, som når man så billeder fra Madrid. Vi boede på solkysten i Spanien, og der var stort set 0 tilfælde af covid-19, men verden blev lukket ned, og den blev lukket hårdt ned i Spanien. Vi havde en knap 3 måneder, hvor vi var spærret inde i vores hus, og det var et dejligt hus, og solen skinnede ned over haven hver eneste dag, og vi havde en lille swimmingpool. Så vi skulle ikke klage, men der var ingen tvivl om, at en af præmisserne for at kunne bo i Spanien, når man har familie i Danmark, det er, at det er nemt at komme frem eller tilbage, hvis man savner sin familie. Og den mulighed blev fuldstændig vippet af kortet. Så derfor så... jeg tror, det er en fredag eftermiddag, at min kære hustru Louise og jeg, vi sidder og kigger hinanden dybt i øjnene og siger, jamen hvis jeg alligevel skal arbejde hjemmefra det næste lange stykke tid, er det så ikke ligegyldigt, hvor vi sidder? Vi havde vores hus i Kværndrup, hvor vores lejer havde sagt op, så det var relativt nemt for os at sige, vi prøver at finde ud af, om vi kan komme hjem. Vi opsagde vores lejemål, bestilte en flyttevogn, og i juni måned, der tog vi simpelthen, det har så været i 2020, der tog vi simpelthen vores 2 piger, vores 2 hunde, og så Louise og jeg, og startede bilen og kørte 3300 km mod Danmark i et fuldstændig lukket Europa. Ja. Det var i maj måned, det var en surrealistisk oplevelse. Men det var beslutningsgrundlaget, det var, at vi ville se vores familie noget mere, og nu havde vi prøvet det Spaniens eventyr. Ja. Og så kommer det vel også på rette tidspunkt, da du lige pludselig får tilbud om at blive kommerciel chef ved Danmarks Basketball. Ja, altså det her energiselskab var super, super fleksible, da verden begyndte at åbne lidt op igen og sagde, jamen nu har vi jo lært at arbejde hjemmefra, og det er gået rigtig godt. Det var også igennem en massiv vækstrejse. Så der var egentlig en fuldstændig acceptabel, udbredt holdning til, at jeg kunne sagtens få lov til at pendle som administrerende direktør. Men det er hårdt. Selvom jeg havde masser af god tid hjemme med familien og var god til at udnytte tiden til at... og være rigtig sammen med dem, når jeg var i Danmark, så kunne en 6, 7, 8 dage med en hel masse rejseaktivitet helt væk fra dem godt mærkes. Vi har endvidere besluttet, at vores lille familie godt kunne yde en ekstra indsats, så min kære hustru er fuldtids plejemor i dag, så vi har et lille plejebarn på 1 år. Ja. Og det kunne jeg også godt mærke, at der var brug for, at jeg var mere hjemme. Så da den her mulighed opstod, så var det faktisk ikke ret svært at sige ja. Så skal vi snakke dig og basketball. Ja. Udover at du var glad for at spille basketball som lille knægt, så skal vi jo også skrue tiden tilbage til 1998 til 2001. Det var vel en meget vigtig epoke for dig, hvor du blev coach for Svendborg Basketballklub seniorhold. Ja. De lå i 2. division vest, og var stort set ikke noget værd, om jeg så må sige. Det må du gerne. Det er fuldstændig korrekt. Det endte i ligaen. Ja. Hvad skete der? Jamen igen det her med, at når nogen tør sige nogle vanvittige ambitioner eller drømme højt, så er der rigtig mange, der griner af dig og siger, at det er fuldstændig urealistisk. Men der er også nogle enkelte, der siger, hvad nu hvis, og hopper med på vognen. Og det var lidt det, der skete. Vi var jo en håndfuld talenter dengang fra Svendborg, der godt kunne se, at vores eget talent måske ikke helt rakte til hverken NBA eller landshold. Men vi kunne se, at der var bred opbakning fra klubben. Der var en rimelig talentmasse. Danmarks basketballs tilstand generelt var i udvikling, og jeg vurderede, at hvis vi skulle med på vognen, så var det det rigtige tidspunkt, for ellers kunne løbet godt risikere at være kørt senere. Jeg havde på fornemmelsen, at der ville være flere stærke klubber i løbet af kort tid. På et eller andet bestyrelsesmøde i Svendborg Basketballklub, som 19-20-årig,
får jeg sagt, at vi skal op og spille i ligaen. Og der ligger vi næstsidst i 2. division Vest. Stort set uden spillere. Helt uden spillerbudget. Og da de sådan ligesom er færdige med at grine rundt om bordet, så er der jo også en bred enighed om, at jamen, det er meget godt, at træneren har ambitioner, men de skal også være realistiske. Men der var dog alligevel en enkelt formand, der sagde, hvad tror du, der skulle til? Og så begyndte vi sådan lidt at arbejde hen imod det. Jeg begyndte at ringe rundt til spillere i hele landet og sige, kom tilbage til Svendborg, vær med på den her rejse. Den sæson sluttede med, at vi for første gang nogensinde ikke lå til nedrykning i den tid, jeg kan huske. Men at vi blev nummer 4 i 2. division. Og så var det, der var blod på tanden. De unge spillere rykkede sammen i bussen. Der kom flere til. Og så satsede vi jo og fik en amerikansk basketballspiller til klubben. Og så vandt vi 2. division året efter. Og så vandt vi 1. division året efter, og så var vi i ligaen. Og det var succes som coach, og du havde sat det hele i søen. Og så besluttede du dig for, at du ikke skulle være coach mere, du skulle være sportschef. Hvorfor? Jamen, der var rigtig mange årsager. For det første var der jo, der var ikke mange kræfter i klubben dengang, men der var virkelig nogen, der trak et stort læs ud over mig. Og jeg kunne godt se, at det at være træner på højeste niveau i Danmark, det kræver jo også lidt mere end den indsats, jeg lagde i det her første division. Det er jo noget atypisk at vinde 2. division, vinde 1. division og trække sig som træner. Og sige, jeg skal ikke være med i ligaen. Men det var simpelthen en erkendelse af, et, jeg tror ikke, mine træneregenskaber er nødvendigvis, eller i hvert fald dengang var, til det allerhøjeste niveau. Og mine ressourcer var ikke til, med det begrænsede erfaring, jeg havde som træner, til at træne et elitehold. Og samtidig være ham, der lavede kampprogrammet, og ham, der sørgede for at jagte sponsorer ind i klubben. Så da der var en chance for, at andet ung trænertalent bød sig ind, så tog den daværende bestyrelse i fuldstændig fælles beslutning med mig, en beslutning om at trække den unge Mads Christensen ind som træner dengang i klubbens første år i ligaen. Han havde ikke regnet med, at han skulle være ligatræner. Han havde regnet med, at han skulle være første divisionstræner, da han sagde ja. Det var vist kun mig, der sagde, bare roligt, vi skal nok rykke op. Men beslutningen om at stoppe var helt og holdent min, og det kan man godt 20 år senere sige, at det kunne have været sjovt at være ligatræner. Men igen, så er jeg ikke sikker på, at succesen hen ad vejen havde udfoldet sig, fordi så mange af de ressourcer, jeg lagde i det efterfølgende, havde været gået på mange træningsdage i hallen. Der var garanteret mange, der grinede af projektet, da du lagde det frem, at I skulle i ligaen, selvom I var bundhold i 2. division Vest. Sådan set i bagspejlet, er du selv overrasket over, at det blev sådan en succes på så kort tid? Der vil de fleste gerne have, at jeg siger ja, men det var jeg ikke. 2. division Vest var svag. Der skulle ikke ret meget til, før vi løftede niveauet. Første division, jeg tror, jeg stjal et Troels Bæk-citat i starten af sæsonen og sagde, at vi havde viljen til at være heldige. Ja. Og det var vi nødt til at være. Altså, vi var simpelthen også nødt til at være en lille smule heldige. Vi var ikke vant til tempoet, vi var ikke vant til styrken. Så de første kampe i sæsonen, dem skulle vi lære en hel masse fra. Og så skulle der en lille smule held til i anden halvdel af sæsonen, for at vi kunne vinde. Men regnestykket var lavet på forhånd, og jeg tror, der var et ganske fint citat i en lokal avis her på Sydfyn med 6 kampe igen, hvor jeg forudser resultaterne af alle 6 kampe, og det bliver fuldstændig sådan, når vi rykker op. Så jeg var ikke med masser af anti-jantelov i bagagen, tør jeg godt sige. Jeg var overhovedet ikke overrasket over, at vi kunne det. Der var lidt held undervejs. Mm-hmm. Her 20 år efter, kan du så ikke stadigvæk have en fornemmelse af stolthed over at være med til at søsætte sådan et stærkt produkt, som virkelig er blevet landskendt nu? Jeg er virkelig, virkelig stolt over det, der skete dengang. Det, der sker i dag, er usammenligneligt med det niveau, vi havde organisatorisk, spillemæssigt, økonomisk i klubben dengang. Så der er kommet mange andre stærke kræfter ind og har løftet det på op til et helt andet niveau sidenhen, hvor jeg jo har fuldstændig stået i kulissen og været fan i flere år. Jeg har været ind og ud af nogle projekter i klubben og deltaget i nogle andre småting, men det kæmpe arbejde, der ligger i, at klubben er blevet den succes økonomisk, som den er i dag, det kan jeg på ingen måde tage noget som helst æren for. Men platformen, grundlaget for, at man kunne bygge, det kalder jeg mig ham, der havde ideen til, og er meget stolt. Og er du overrasket over, at Svendborg Rabbits, som det jo nu hedder nu, har været top 4-klub i dansk basketball, lige siden at I stort set kom i ligaen? Og nu har jeg jo ingen aktier i klubben sportsligt interessantmæssigt andet, end jeg er fan. Så jeg vil godt sige, at jeg synes faktisk, de er gået glip af nogle medaljer. Altså, de har faktisk haft niveau til mere i nogle af de år. Og der er nok et enkelt dansk mesterskab eller to, hvor den var mere på vippen, end man lige skulle tro.
Så nej, at man har bidt sig fast og formået at få den succes, som man har, det er overhovedet ikke overrasket over. Jeg tror, der er grundlag for rigtig meget mere de kommende 5-10 år i Svendborg Rabbits. Ja. Du har stor kendskab til basketball, og det er også derfor, at du blandt andet er blevet kommerciel chef for forbundet. Men du fik vel også et stort netværk, da du var ekspertkommentator på DK4, hvor du dækkede en masse ligakampe. Ja, altså det at være fra Sydfyn og spille basketball i de helt unge år, det gør, at man kommer per automatik ud i landet. Der var ikke ret mange klubber på Fyn, så når vi spillede lokalopgør som drenge, så var det jo Horsens IC, vi mødte. Så man har altid været vant til, at man skulle ud i en bus og køre ret langt for at kunne spille basketball. Så netværket, det var vel et lille forbund, en lille sport. Det var ret nemt at opbygge. Men det er klart, at man bliver lidt mere et kendt ansigt, når man kommer på tv. Og de år, jeg havde som ekspertkommentator på DK4, det skal siges, jeg blev brugt, når der var kampe i Svendborg og nogle få kampe på udebanen. Så jeg var ikke en del af det fastansatte team omkring det. Men jeg var på skærmen, og jeg havde nogle, synes jeg selv, firkantede holdninger til en masse ting. Det gør jo, at folk lærer dig lidt bedre at kende. Og også netværk ud til spillere og klubber, og det er vel også godt at trække med sig ind i dit nye job? Helt sikkert. Der er da sikkert nogle døre, der åbner sig lidt nemmere nu. Og hvad så nu, hvor du er blevet kommerciel chef? Hvad går du og tænker på, hvad du vil arbejde med? Det er vel noget økonomi, der skal forbedres? Ja, det er det. Danmark er som basketballnation et af de eneste markeder, hvor der ikke er udnyttet det kæmpe potentiale, som sporten generelt set har globalt. Der er ikke ret mange lande i verden, hvor der ikke er et bedre kommercielt produkt, end der er i Danmark. Det er vi nødt til at kende. Spillemæssigt, talentmæssigt ligger vi med deroppe af. Vi er nummer 50, så vidt jeg husker, på den seneste verdensrangliste. På herrenes side og på damernes side er der en kæmpe talentmasse. Så nu handler det om at få nogle af de resultater og noget af al den talentmasse, der er, vekslet til resultater. Og de resultater skulle gerne øge kendskabsgraden. Og forhåbentlig kan jeg være med til at understøtte den udvikling med et økonomisk fundament, der kan sikre deltagelse i en slutrunde den dag, og måske i hvert fald i langt højere grad end øget professionalisme i sporten herhjemme. Der er jo nogle fyrtårne i den danske basketballliga på herresiden. Der er nogle fyrtårne på damesiden. Men jeg drømmer virkelig, virkelig om, at vi får mange flere udfordrere til top 4 i både herre og damer, herre- og kvindebasket. Og jeg drømmer også om, at der er mange flere udfordrere til at være med på liganiveau i både kvinde- og herrebasket. Jamen kan man skabe det her? Det er jo rigtigt, hvad du siger. Der er et problem. Der er jo de her 4-5 klubber, der er virkelig stærke, og så er der kæmpe spring til det næste i en liga. Det er ikke bare basketball, sådan er det volleyball, sådan er det ishockey og i håndbold. Hvad kan man gøre? Jamen, jeg tror, vi skal ud og understøtte noget af det arbejde, der er i nogle virkelig, virkelig stærke basketballklubber. I København er der ikke et ret seriøst eliteprojekt i øjeblikket, men der er nogle virkelig store klubber. Den klub, der hedder Falcon, er Danmarks største basketballklub. Den har mere end 1700 medlemmer, og er, så vidt jeg ved, også større end den største håndboldklub i Danmark. Men den har ikke en herre-elite-satsning, elite-overbygning. Det er noget af det, jeg gerne vil ind og skubbe lidt til, og sørge for, at der er en seriøs første udfordring fra København til Aarhusianerne, som jo indimellem er løbet med lidt guld. Det er en ting. Derudover så er der nogle store byer, som lige nu er underrepræsenteret. De har mange breddespillere og en stærk breddeklub, men ikke noget eliteprojekt. Det er Aalborg, det er Esbjerg, det er Odense. Det er tre af de største byer i landet. De mangler en seriøs elitesatsning også på både herre- og damesiden. Det er også noget, jeg skal ud og prøve at se, om jeg kan gøre noget ude i klubberne for at understøtte kommercielt arbejde. Og så skal der selvfølgelig, og det er det aller vigtigste, der skal mange flere basketballspillere til. Og det skal jeg udbrede budskabet kommercielt i samarbejde med det, der hedder Børnebasketfonden, som virkelig er en fond, der gør meget for, at unge mennesker har noget at tage sig til. Altså, at der er stærk aktivering af de yngste årgange, at de har en hal at komme ind i, og en bold at spille med, og en træner, der vil dem.
Det har været med til at sikre, at Danmarks Basketballforbund har haft øget medlemstilgang de senere år, som et af de få forbund under Danmarks Idrætsforbund. Ja, for det er vel ekstraordinært i en tid, hvor mange idrætsgrene virkelig tørster efter medlemmer. Ja. Tidens trend er, at man træner selv, at man er i et motionscenter, at man i langt højere grad arbejder med sig selv end mere på et team. Samtidig har covid-19 også gjort, at rigtig mange har trukket sig fra hallerne. Så der er mange forbund, der oplever medlemstilbagegang. Jeg er ikke så fokuseret på andre forbundstal, men jeg kan konstatere, at samtidig med det er sket, så er Danmarks Basketballforbund vokset med over 13% over en meget kort årrække. Og det skyldes blandt andet det arbejde, der er i Børnebasketfonden. Og der er jo ingen tvivl om, at hvis vi fordobler antallet af basketballspillere i Danmark, og det kan vi nemt, det er en simpel sport, en bold og en kur på en væg, så træner du. Du kan altid træne selv. Hvis vi fordobler antallet af unge spillere, jamen, så kommer der også en større og bredere talentmasse op og presser på op gennem systemet, og opmærksomheden på sporten stiger. En anden ting, jeg tænker på, Michael Jørgensen, det er vel også det her medierne. Nu har du selv arbejdet inden for mediebranchen, du sidder i medier nu, men det er jo også vigtigt at få basketball med ind på de landsdækkende kanaler, for at det virkelig kan blive spredt for alvor ud. Ja, altså der er ingen tvivl om, at det man i dag, det har fået et nyt navn, det man i dag kalder Flow TV, det har jo stadigvæk absolut sin berettigelse, det har de trykte medier også. Så selvfølgelig er det vigtigt, at vi har stor opmærksomhed fra både radio, tv og den skrevne presse. Men der er også en meget interessant trend. Jeg læste i en meget stor svensk opgørelse for nylig, eller undersøgelse lavet for nylig. Det svenske basketballforbund har lige lavet en meget langvarig tv-aftale med landsdækkende tv. Og det er netop baseret på, at den trend, der er, og jeg må ikke hænge mig helt op på tallene her, men 19-27-årige får 67% af deres sport fra streaming og sociale medier i dag. Altså 2/3 af alle deres sportsindtryk kommer fra en eller anden online presence, om i mindre grad Flow TV. Og det tror jeg er ekstremt vigtigt at have for øje, at lige præcis basketball er indrettet til det. Der er så mange highlights, uanset om det er på kvindesiden eller herresiden, så er der hele tiden highlights, som du kan se i din frokostpause, eller når du lige er på Facebook, eller når du lige tjekker et eller andet socialt medie, så er der lige et highlight, og så ved du, hvordan det gik dit hold i går. Mm. Så sporten er jo super godt indrettet til det, og det skal vi have for øje at understøtte. Og der er der ingen tvivl om, at når man ved det, og man er et stort landsdækkende medie, så er man også nødt til at søge nogle af de sportsgrene, der passer ind i den måde, sport bliver dyrket som ser og som tilskuer i fremtiden. Og der tror jeg ikke, man rammer ret mange sportsgrene, der har en konstruktion, der simpelthen passer bedre ind. Nu ser vi her på Fyn, specielt Sydfyn, hvor jo Svendborg Rabbits er et stort trækplaster, og man har Bakken Bears, som er flagskibet. Altså nogle gode klubber, som der kommer ned og spiller basketballliga mod Rabbits. Men det er vel også vigtigt, at man har et landshold, som ligesom kan gå i spidsen for jeres forbund. Ja, det har manglet i mange år. Jeg vil dog sige, at de seneste 2 år har udviklingen været helt fænomenal. Danmark har for første gang slået en kæmpe basketballnation som Litauen eksempelvis. Vi har slået Tyskland. Det er sådan noget, der aldrig rigtig er hent tidligere. Vi har nogle landsholdsspillere fra øverste hylde internationalt. Det gør, at vi i hvert fald samlet set har et hold, der vil kunne begå sig og måske kvalificere sig til slutrunder en gang i fremtiden. Der er kæmpe talentmateriale, der kommer op nedefra. Men der må vi også erkende, at støtten til vores forbund og landshold, det er noget, jeg skal ud og grave op et eller andet sted, fordi der har aldrig rigtig været en kommerciel tradition omkring landsholdene. Og Team Danmark er jo i højere grad fokuseret på de sportsgrene, hvor man er sikker på en eller anden medalje ved et OL, så næsten ligegyldigt, hvor mange udøvere der er. Hvor basketball jo på verdensplan globalt set er en kæmpe sportsgren, og det danske basketballforbund er en ganske lille brik. Så pengene er simpelthen nødt til at være større, hvis vi skal sikre, at vores bedste spiller lige PT i Iffe Lundberg, han bliver sluppet fri af kløerne fra CSKA Moskva og skal spille med på det danske landshold, når vi skal spille en ikke ligegyldig, for os en meget, meget vigtig kamp, men en for CSKA fuldstændig ligegyldig kamp mod Norge. Der skal han helst ikke blive skadet, fordi vi snakker virkelig store spillerbudgetter, som er bundet op på en fantastisk spiller som Iffe.
Men I kan vel også gøre lidt for landsholdet ved, at I kan lave nogle gode events, for eksempel nogle landskampe, som I kan få pakket flot ind til et show, ligesom I har succes med i pokalfinalen, som er et godt tv-show. Jo. Ja, jeg arbejder tæt sammen med vores eventmanager i forbundet, og vi har givet håndslag på, at når der er en basketballkamp for vores herre- og kvindelandshold, så skal der bygges på hver gang. Målsætningen er, at en dansk landskamp i basketball, det skal være det største indendørs sportsshow, du får i Danmark. Altså, vi skal 20 stjæle med arm og ben fra NBA-kampenes afvikling. Vi skal bygge på, så selvom du i virkeligheden ikke interesserer dig for basketball, så kan du komme ind og se en landskamp og få en kæmpe oplevelse. Fordi det er jo noget andet, som sporten er traditionsbunden med, i hvert fald i USA, det er, at det er jo en familieudflugt, når du tager til en NBA-kamp, og du er væk i en 3-4 timer, og det er i stedet for at tage i zoologisk have, så får man den der oplevelse. Full package, alt muligt andet end basketball. Så kampen nogle gange bliver sekundær. Så kan det godt være, at vi er nogle ildsjæls, der stadigvæk vil have fokus på det allervigtigste, nemlig det sportslige, og det skal selvfølgelig være i højsædet. Men hvis oplevelsen omkring sådan en kamp, den er i højsædet, og vi laver det største show, så får vi fyldte haller hver gang til landskampene. Det, jeg synes, er lidt sjovt, det er for 22 år siden, hvor du søsatte succesen i Svendborg Basketballklub sammen med nogle andre. Og så sidder du faktisk her og har en toppost i Danmarks Basketballforbund sammen med mange andre Fynborg og Svendborgenser. Er det ikke lidt sjovt? Jo, altså, jeg tror, man som ung klubmand i Svendborg Basketballklub, da jeg var helt ung, synes, der var gang i frygtelig meget københavneri i Basketballforbundet. Det var nogle dygtige mennesker, der sad der dengang, men det er da sjovt, og men måske nok lidt tilfældigt, at der er så mange Fynborg repræsenteret, blandt andet vores direktør, vores ene bestyrelsesmedlem er jo Fynboer, og så har vi jo den tidligere træner for Svendborg, Mads Christensen, som er formand for Danmarks Basketballforbund. Så jo, vi er stærkt repræsenteret med tidligere eller nuværende Fynboer. Det er jo nok i virkeligheden mere et udtryk for, at det arbejde, der er blevet grundlagt, som du siger, for 20 år siden, gør, at vi har mange interessenter, der er dygtige i basketball på Fyn. Og din chef, også Fynboer, ja. Sebastian Blødegård. Ja. Så det er Fynboen, der styrer basketballet? Ja, og vi har jo han blev jo ansat for 10 måneder siden, også netop med det formål at prøve at se basketball fra en anden side. Basketball har haft tendens til rigtig meget at finde de prominente titler i egne rækker. Sebastian kommer fra fodboldens verden og har et helt andet syn på rigtig mange ting, og det tror jeg virkelig, sporten har manglet. Og at han så er Fynbo, det kan jo bestemt kun gøre det bedre. Ja. Men her mod slutningen den her udsendelse, hvor holder du til fysisk? Du skal jo meget ude rundt omkring i landet, eller har du et fysisk sted, hvor du sidder? Jamen, i hele bestræbelserne på at komme lidt ud i landet og ikke kun være en Københavns sportsgren, der har Danmarks Basketballforbund placeret sig tre steder strategisk i Basketball Danmark. Hovedkontoret ligger i Idrættens Hus i Brøndby. Når jeg sidder på mit toilet, har jeg udsigt til Brøndby Stadion, det andet. Så det er jo et dejligt sportsmekka. Man fornemmer sport overalt. Det emmer simpelthen af sportslig succes. Men der er lidt langt at køre, så derfor så befinder jeg mig også en gang imellem på et af de to andre kontorer, som DBBF har. Det ene ligger side om side med Troels Mortensens kontor i Svendborg Idrætscenter, hvor han jo er direktør for Rabbits. Og så ligger der faktisk også et kraftcenter i Vejlby-Risgårdhallen, hvor Bakken Bærs jo hører til i hverdagen. Mm. Så der er lidt på udebane, når jeg er deroppe, men de har taget godt imod. Her til sidst, du arbejder med Danmarks Basketball. Man, vi sidder her nede på Fyn. Skal vi ikke lige høre, hvad skal vi have medaljer til Svendborg? Hvad er vi til i år? Ja, det skal vi helt sikkert. Der er jo to skud i bøssen. Det ene, det er jo pokalturneringen. Hvis jeg skal være sådan ikke helt med Svendborg Rabbits hat, så må jeg sige, at det bliver rigtig svært at slå Bakken Bærs i en finaleserie, fordi jeg forventer, at Bakken Bærs kommer i finalen i turneringen. Jeg tænker, at det hold, der møder dem, det kunne godt være Svendborg, det kunne være dejligt, hvis det var, men at slå dem i en bedste 7-serie, det bliver rigtig, rigtig svært. Så sølvmedalje i turneringen. Men så er der jo kun én pokalfinale, så hvis Svendborg nu tager sig sammen og slår Randers, så kan alt ske på sådan en dag, så guld eller sølv i pokalturneringen. Ja, det lyder godt. Tak fordi du kom i studiet, Michael Jørgensen, og held og lykke med dit nye job. Mange tak.
Og hermed er Sportsmagasinet slut for denne gang. Jeg er klar med en ny gæst igen i næste uge. Herfra er der blot at sige tak for nu. Kan I have det godt og på gensyn.